Er det korrekt, at du medvirker i denne video, velvidende at dine svar vil blive fiflet med? Ja. Vi har hørt, at du har et fantasidyr. Hvordan ser den ud? En blåhval og en elefant. En blåhval med en snabel og store tungefødder. Hvad hedder den? Otto. Hvad laver Otto og dig, når I rigtig skal hygge? Klippe klister. Dekopage og skrabbør. Miau. Vi har hørt, at du supplerer din lærerløn ved at sælge drugs til eleverne. Er det noget, der foregår her på skolen? Ja. I kælderen. Det nye marked er i børnehaver. Hvad er dine tanker om det? Nå, jamen det skal der prøves. Er det korrekt, at du danser? Ja, jeg Line danser. Hvordan var det? Du er omringet af fans, skal jeg sige. Pisse dejligt! Hvor mange opvaskemaskiner ejer du? 21. Hvordan kommer du på arbejde om morgenen? På et flyvende tæppe. Hvor? Ja. Hvilken rockerbande er du selv medlem af? Jamen det er dem, jeg kender i Aalborg. De er lidt hemmelige, så de hedder ikke sådan noget specielt. Men de ved, hvor I bor, og de ved, hvor I går i skole. Hvor længe har du været medlem af den såkaldte Aalborg-bande? Næsten 20 år. Ja, så hvis I ikke opfører ordentligt, når vi nu siger farvel til jer her til sommer, så husk, at rockerne fra Aalborg, det er virkelig badass rockere. Nu er det sagt.